Hej. Ja. Jeg vil bare lige vise lidt. Nej, det vil jeg faktisk ikke engang. Så sød er I slet ikke. Nej. Jeg vil bare lige... det er lige sådan en lille... Det er vigtigt, I ser den. Det er sådan en lille video. Som... altså det er fordi, jeg ved ikke helt, hvad jeg skal lave. Så om I ikke kan skrive i... Nå, det er fordi, jeg lige har fået sådan en mega fed Minions sodavand. Den er bare mega fed. Nå, men om I ikke kan skrive, hvad jeg skal lave, så skal jeg nok lige svare på, om jeg kan lave det. Også hvis jeg har nogle udfordringer, noget jeg skal gøre, eller... Fordi jeg ved ikke helt, hvad jeg skal lave, så det var bare lige sådan en... hvis I kan det, skrive i kommentarerne. Bare nedenunder til det, i den her video. Så skal jeg nok lave nogle videoer med det. Plus, ja. Jeg kan prøve at lave nogle... Jeg kan prøve så godt jeg kan. Men... ja. Den er ikke mega sød. Nå, jeg vil, ja. Det er nok sådan det, jeg lige vil sige i dag. Men, og jeg kan lige vise med det. Prøv lige at se min, jeg har lige fået, eller, det kan godt være, at nogen af jer har set, for jeg har vist det lidt i en anden video, men nu viser jeg det bare lige. Jeg har fået, det er min computerskærm, der hænger op på muren. Som så går ned til, der, computeren, og så går de ned til, sådan der, det er den ene højtaler, og så er der en anden her ved siden af. Bare ikke så nemt, I kan se den der. Dem er der to af. Og så er der en bas. Jeg ved ikke, om I kan se den. Jo, se, hold der her. Og så er der en mere bas. What the heck, man. Nå, men der er altså to bas. Og 3 højtaler, eller 4, 5 højtaler faktisk. Og ja. Sådan en motorcykelplakat. Ved I godt, hvordan at man... hvordan tror I, en Suzuki den lyder? Det kan I ikke høre. Det tager som nej, det kan I ikke. Men så kan jeg lige fortælle jer, det er Suzuki. Og en Honda, det ved I så heller ikke, hvad er. Det er en Honda. Og en Harley Davidson, det er en Harley Davidson. Ja. Ja. Og en Kawasaki, det er Kawasaki. Ja. Det deroppe, det er Honda CBR. Dem der. Præcis, skal jeg vise noget lidt. Ej, det er lidt sjovt. Eller, prøv at se. Den motorcykel her, ikke? Den er fra 1992, ikke? Jeg ved ikke, om I kan se det. Jeg ved ikke. Og så kommer de sådan, den er jo den farve sådan der, ikke? Og så kommer der nogen hernede af, og de bliver sådan, så bliver det rød og sådan noget. Og så her, ikke? Der laver de sådan en. Og jeg kan se det. Det er fordi den er, der, jeg tror godt, nej, den der,
Den der. Ja. I kan i hvert fald se, at jeg har den herovre. Eller i sådan en jeg har den herovre i sådan en fjernstyret. En fjernstyret motorcykel. Den er sej, synes jeg. Men så I kan se den fedeste af dem alle. Nå. Men det jeg egentlig vil vise, det var, prøv at se, det var den første der fra 1992. Så prøv at se den der fra 2010 af. Der går de over i den samme næsten. Og prøv at se, der har de både været nede i sådan nogle, der er sort og røde, eller sådan nogle helt anderledes nogle. I kan se med alle sammen her. Og så kan I se der, der. Det er jo den der sidste, der. Den der, så har det en af de fra 1992. Det er lidt den samme. Som nogenlunde. Men ja. Det er sådan nok lige det, jeg vil vise i dag. Eller, jo, jeg har vist lidt, men... Jeg har købt dem her Minions. Den her Minions sodavand, dem... Men det var altså ikke af dem. Den er faktisk god nok. Men ja. Det var nok det, jeg lige sådan vil vise jer. Husk at skrive, hvis der er noget, I ved. Noget, I godt vil have, jeg skal lave. Ja, farvel.